du var deltager i Popstars? Det finale er sådan et liveshow. Det er sjovt, at vi har naturligvis også billederne. Jeg synes næsten lige, vi skal se dem. De kommer Nej, her. Det synes jeg egentlig ikke, vi skal. Nej, det har du simpelthen ikke fundet. Og der vil jeg sige, Emil, mens vi ser dig der, at det er, som du selv siger, 10 år siden. Og der er du et sted en dreng, og du er meget, meget flot. Og sådan, og der kan vi jo sige til de yngre, at sådan så man simpelthen ud for 10 år siden. Jeg var lov til at undskylde bootcuttet. Det var socialt acceptabelt for 10 år siden. Ja. Ikke? Ja. Det var ikke mærkeligt at have den der type print. John Deluxe-printet. Sådan så det ud, og jeg synes, du var en flot film. Jeg ikke tro, at du har fundet det klip. Ej, det er ikke svært at finde. Jeg ved ikke, om jeg skal ræde eller grine. Det er til to kid. Emil, hvad så, når man skulle lære at synge? Altså, der er det der med, hvad hedder det, oktaver? Så går højere og højere op. Hvad hedder sådan noget? Det er sygt. Hvad? Jamen, var du drengen, du sagde med den lyse stemme, der kunne gå helt op? Sopran, ikke? Der er ligesom sopran, alt til nord og bas, og sopran ligesom dem, der ligger øverst op. Det var jeg på min, jeg var ikke 6 år gammel, så jeg sang sådan lige. Og hvilke øvelser benyttede man sig i der? Jamen, man starter nogle gange med sådan noget, et eller andet, ikke? Og kunne du gå helt op? Jeg kunne meget, meget højt. Jeg var ligesom den, der kunne gå højst op. Også fordi jeg fik lov til at starte et par år før alle de andre, fordi jeg simpelthen var, jeg ved ikke, om jeg vil bruge ordet gudsbenådet, men det kan jeg da godt lige hurtigt bruge, gudsbenådet. Det var ikke en katolsk kirke, du var i, vel? Nej, det var ikke. Nej, det er bare glad ved. Det skal vi bare lige have slået fast, inden vi fortsætter at snakke. Prøv at høre, Emil, det er simpelthen genialt, at du siger, at du var en af dem, der kunne gå højst op, men vi har fundet en, der helt. Det er helt sikkert kan gå højere op, ja, end du nogensinde har drømt om. Vi hopper lige tilbage til før søndagen på DR1. Der må man give, det gør jo simpelthen, at man har lyst til at gå i kirke på søndag. Lynhurtigt lige ind og se, hvordan det fortsætter det der, om hans hoved eksploderer på et tidspunkt. Ja, hvis han lige tager en halv tone med op.